Hej og velkommen til at jeg smadrer den her bold part 1. Så ting nummer 1, det er, at man tager den her bold, hopper ned for den her rutsjebane. Man starter med den nederste, slutter ved den øverste. 3, 2, 1, nu. Det var jeg god til. Det fik I os. Så 3, 2, 1, nu. Så det går da ikke så godt med at knuse den her bold. Knuse den. Var det ikke? Jeg kan ikke huske det. Var det ikke trin nummer 4 nu? Det kan jeg ikke huske. Nej. Jeg vil tage lige trin nummer 4 en gang til. Den gik ikke som man skulle. Au. Så trin det sidste på halvøjden. Jeg håber, I kan godt se mig. Ja. Helt scary. Ting nummer 3, det er, at jeg gør sådan der med den, med en saks. Pis. Så tager vi lige den sidste gang. Det gik ikke så godt med den saks. Videre til trin nummer 3. Så ting nummer 3, det er, at jeg hopper. Nej, det er kedeligt. At jeg... Hvad synes jeg skal? Skal jeg så bare hoppe på den? Og et eller andet sted? Nej, jeg har det. Så jeg kommer lidt. Så ting nummer 3, det er, at jeg fyrer den ind i det her saftige hjørne med bolden. Så jeg skulle lige det væk. Så number 3. Så rammer jeg ikke engang. Jeg skal lige have lidt aim. Sidste. Nej. Ses i part 2.